Men de ting, jeg tænker alligevel, når jeg, hvis jeg skal vælge, det er stressreduktion og forudsigelighed. Altså de der 10 H'er, at vi ved, hvad vi skal, og hvornår, og hvordan, og med hvem, og så videre. Så vi har rammen. Når vi ikke har den, så er det, vi bliver meget stresset. Så de to ting, tænker jeg, er de vigtigste. Det er så vigtigt, at vi ved, hvad vi skal. Jo mere information vi får, jo mere ro får vi i hovedet. Og det kan jeg jo se, at mit behov for det er ikke blevet mindre efterhånden, som jeg er blevet ældre. Ja, at blive behandlet ligeværdigt. Det var faktisk en af dem, der gik igen, at man bliver behandlet ligeværdigt og dermed ikke bliver talt ned til eller hen over hovedet på, men respektfuldt. Den gik igen. Når man taler støtte, for eksempel, der skal jo laves en beskrivelse af vanskelighederne. Altså, når man går ind og vurderer støttebehov, så går man jo ikke ind og beskriver alle styrkerne. Og det er også derfor, man ofte har fokus på vanskelighederne, ikke? Og hvis der er for meget fokus på styrkerne, så er der jo desværre den der tendens til, at man siger, nå, men hvis der er nogle styrker her, så er støttebehovet måske ikke så stort. Og det er det, jeg mener, der er det rene sludder, fordi det har ikke noget med hinanden at gøre. Og det er også derfor, jeg mener, man skal se det hele samlet, men det er svært som fagperson, også som kommune og sagsbehandler. Og der kunne jeg godt forestille mig, nå okay, hvis det ikke er et handicap, hvorfor er du så her? Så det er en meget, altså det er en svær diskussion, ikke? Men nu i en drømmeverden, tænker jeg bare, at det ville være dejligt, at vi bare alle sammen var enige om, at det er begge dele. Der er jo ikke nogen, der kun har udfordringer, eller nogen, der kun har styrker, tænker jeg.